Og de mange millioner, det koster at købe kasernen, findes også i lokalområdet. Det er et rimelig pengestærkt publikum, der bor derude omkring. Nu ved vi jo, at udlændingsservice formentlig skal give ca. 25 millioner kroner for kasernen. Og det lyder da ikke rystende på dem derude. Jeg har været i kontakt med dem derude. Så det lyder ikke rystende med de beløb, og så vil der være plads til nogle endnu rimelig store investeringer. De interesserede investorer har også presset på for at komme i gang hurtigst muligt. Det vi ser, det er den lille håndværkervirksomhed, det er noget lagervirksomhed, det er at benytte de ejendomme, der nu engang er derude. Jeg synes da også, at Justitsministeriet har grund til lige at tænke sig om igen. Når man ser på den her sag, så er det jo ren bananrepublik. De er kommet som 20 om natten. Men Justitsminister Morten Bødskov har altså besluttet, at Sjælsmark Kaserne skal fungere som et udrejsecenter for afviste asylansøgere og personer på tålt ophold med 600-700 pladser. Heraf skal de første 200 kunne flytte ind efter nytår. Kasernen ligger blot få kilometer fra Center Sandholm, også kendt som Sandholmlejren, der hører under Allerød Kommune. Og her støtter borgmester Erik Lund op om protesterne fra Hørsholm. At man pludselig placerer det noget i Hørsholm, det betyder, at så flytter man nogle asylsøgere væk fra området i Sandholm og frigiver dermed nogle pladser. Så på den måde kan man sige, at området får samlet set flere asylsøgere, og det er selvfølgelig en belastning for området. Erik Lund understreger, at samarbejdet mellem kommunen, Sandholmlejren og Røde Kors, der driver asylcentret, fungerer rigtig godt. Alligevel er stedet forbundet med ekstra udfordringer. Selvom vi kan sige, at vi har et rigtig godt forhold til vores asylcenter i dag på Sandholm, så er det en belastning for området, og specielt fordi der også iblandt dem er uheldigvis kriminelle asylansøgere, og det er dem, der skaber problemerne. Sagen om asylcenteret i Hørsholm sendes nu i høring, og borgmester Morten Slotved har endnu ikke helt opgivet at få erhvervsprojektet ført ud i livet. Vi vil gå ind til den her høringsperiode, og vi vil også ind og påvirke politikerne på Christiansborg for at have to flygtningecentre med 2 kilometers mellemrum. Det kan ikke være hensigtsmæssigt. Det bliver et eksperiment i Danmark, der er helt urimeligt. Og det har i dag ikke været muligt at få en kommentar fra Justitsministeriet.